Vi skal i dag høre en lidt speciel historie, og det er Gitta Blinkenberg, der nu har fået lyst til efter så mange år at fortælle om sin barndom og barndomsopvækst i Polen under 2. verdenskrig. Hun vil gerne fortælle om modstandskampen fra 1940 til 1945, om Gestapo-fanger, krigssejler og modstandsfolk, men ikke mindst om hendes egne oplevelser sammen med sin familie i de år der, da de boede i Polen. De første 10 år af Gittas liv tilbragte hun som sagt i Polen, og så kom her til Danmark i 1946. Jeg vil gerne sige velkommen til dig, og tak fordi du ville komme, og vi kan få en snak om netop din barndom. Ja. Det er jo sådan, at dine forældre havde jo faktisk etableret sig i Polen. Din far var dansker og var udsendt her fra Danmark, og var i 1930 blev gift med din mor, der var polsk. Din far havde allerede på det tidspunkt haft et firma, eget firma der i 10 år. Og det vil sige, at de havde faktisk indstillet sig på at blive i Polen, men da så krigen brød ud, der var det jo faktisk for sent for dem at vende tilbage til Danmark. Og derfor er vi nu i den situation, at du har haft, skal man sige, disse oplevelser i din barndom. Og jeg vil gerne starte med at spørge, hvordan oplevede du krigen, da den brød ud, da I boede der i Poznan? Ja, jeg var 4 år. Jeg kunne godt mærke, at der var noget galt, men de voksne fortalte mig ikke rigtig noget. De sagde bare, at nu havde tyskerne invaderet Polen, besat Polen, og mere fik jeg sådan set ikke at vide, men de kommende dage afslørede jo en hel masse uhyggelige ting. Og altså, jeg synes faktisk, at jeg fik en hel del med. Min søster var 3 år ældre, og det gik også ud over hende mere måske end mig, fordi hun kom i den tyske skole på det tidspunkt, hvor, altså sådan, hvor hun var 6-7 år, ikke? Og jeg ventede så med de, men jeg har også haft nogle barske oplevelser i skolen, den tyske skole. Og vi måtte jo ikke kontakte nogen mennesker, fordi mine forældre syntes, de var bange for, at vi skulle tale over os og sige noget, der var forkert. Så vi havde ikke nogen legekammerater, da de polske børn alle blev tvangsforflyttet. Og lige inden, der skulle vi lære nogle tyske sætninger. Ja, for det skriver ja. Du jo også om, at ja. Du kun var 4 år, og så kunne du godt huske. Og hvad var det med den der sætning? Hvorfor skulle I lære den? Ja, vi blev stillet op på en række, alle de polske børn, som ikke kunne tysk. Og jeg var altså lige ved 4 år, og jeg skulle sige, ich heiße Gitta Gren, hed jeg dengang. Und ich bin 4 Jahre alt. Und ich wohne, og så videre adressen, hvor jeg, så det blev ved med at sige, at gentage det, at jeg skulle sige det. Så sagde jeg, hvorfor skal jeg det? For det kunne jeg ikke forstå, hvad sammenhængen det havde med mig og sådan noget. Men så sagde de større børn, det er, når du bliver væk fra dine forældre, så bliver det nemt for dig at finde dem igen. For mange børn går jo helt i stå og kan ikke sige noget under sådan nogle voldsomme ting, der sker, ja. Oplevelser. Men hvordan oplevede du ellers det der samvær med de andre børn, når I mødte rigtigt? Jamen, vi havde det dejligt, altså. Jeg husker ikke andet, end at vi havde det sjovt og lavede forskellige lege udenfor. Ja. Men de, altså næste dag så jeg dem jo ikke. De blev alle sammen, de kom alle sammen væk. Ja. For det skriver du jo også, at nytåret 40, der kom der den meddelelse, at de skulle tvangsflyttes. Hvad betød det? Ja, der kom store lastbiler, og så skulle forældrene lukke dørene op. Og de fik 5 minutter til at komme ud, og de måtte ikke tage noget som helst med sig. Så det var meget voldsomt for alle polakker. Ja.
Og dermed deres børn kom også ind i de biler, ikke? Og væk var de. Men så 5 år efter kom nogen af dem tilbage til deres huse, da krigen var slut. Ja. Men altså, hvad skete der ellers i byen der, da folk kom væk? Altså, nu boede vi lidt uden for centrum, og jeg var jo for lille til at fatte, hvad der skete der i byen. Så jeg har det kun fra, hvad jeg selv har oplevet. Og det synes jeg egentlig var som voksen eller ældre, at det var meget interessant for mig, og også hvordan et barn oplever det. Fordi jeg kunne ikke spørge nogen, fordi mine forældre sagde ikke noget. De ville jo forskåne os for en hel masse. Og noget af det gik også overhovedet på mig, ikke? Fordi jeg var så lille. Men det gjorde alligevel indtryk på jer. I kunne fornemme, noget. Det var meget voldsomt den dag, altså det indtryk. Men du gik jo i skole. Hvordan var det så? Nej, jeg var ikke begyndt på det tidspunkt. Nej, men da du så gik i skole? Ja, jeg begyndte som 5-årig, men det var for tidligt, da tog mine forældre mig ud. Og som 6-årig kom jeg i skolen, i den tyske skole. For alle de polske skoler var jo, der var ikke nogen flere skoler med nogle polske steder. Så. Men hvordan mærkede I ellers krigen der i byen? Jeg tænker, der var jo bombardementer og sådan noget ting. Hvordan oplevede I det? Ja, altså man kunne så ikke købe ret meget. Alt var lukket. Alt sådan set. Sådan lidt efter lidt. Men der var jo også for lille til sådan at registrere det, hvor meget. Men der var så også de der luftalarmer, og I skulle beskytte rum. Hvordan oplevede du det? Ja, det var forfærdeligt. Også om natten. Ja, vi måtte, når vi hørte de der luftalarmer, så skulle vi bare skynde os ud. Og så vi sov med alt tøjet på, for vi kunne ikke nå at klæde os på. Og vi skulle ikke gå så langt, faktisk kun 5 minutter fra, hvor vi boede. Der var marker og nogle små stier, og der styrtede vi så ind hen. Og var der et døgn, eller hvor meget det nu varede med luftalarmerne. Men lidt efter lidt var der heller ikke nogen skoler. Min søster var lige begyndt i skole, men det begyndte at blive anderledes. Ja. Men du skriver også noget om, at... Jeg har nemlig lige skrevet en bog til mine børn og børnebørn. For du skriver jo også om det der med oplevelserne om luftalarmen og de afbrændte ting. Hvad var det, hvorfor afbrændte de tingene? Ja, det var bøger. Ja. Det var jo strengt forbudt at have udenlandske bøger hos sig selv, ikke? Så det var som bogbrændingerne, man har hørt om. Og vi fik også at vide, at alt skulle væk. Også de danske bøger, fordi... Og min søster havde en poesibog, hvor de polske børn havde skrevet kønne ord og søde ting. Og de sider måtte hun så rive ud, fordi det var jo polsk. Så hun beholdt den bog, men man kunne se, at mange sider var revet ud. Ja. Men der var jo også den situation, at din mor var polsk, og din far var dansk. Hvordan havde det indflydelse på jeres liv? Stor indflydelse, fordi de betragtede, altså Gestapo betragtede mine forældre som polskvenlige. Og de havde jo også mange bekendtskaber og venner. Men så skete der det frygtelige, at lige, altså man hørte radio, hvor langt tyskerne var kommet, og hvordan situationen var. Og så kom mange af deres venner, polske venner, de kom til mine forældre og sagde, kan I ikke opbevare vores ting, vigtigt, papirer og sådan noget, ikke?
Og så sagde mine forældre, jo selvfølgelig, ikke? Og stillede hen i et rum, som var tomt. Men de kiggede jo ikke i, hvad der var. Vel, det gør man jo ikke. Så de blev bare stablet op, og det fyldte altså et helt rum, et helt værelse. Og det var så det, tyskerne og Gestapo havde kig på. Hvad var der i de kufferter og så videre. Så min mor måtte fortælle om, hvad der var i. Og hun sagde så, at ja, min mor døde for 2 år siden, og der er mange af hendes ting her. Og så lukkede de kufferterne op, og det var jo absolut ikke min mormors ting, der var i dem. Det var papirer fra andre mennesker. Og så sagde de, at Gestapo sagde, jamen, der er noget mærkeligt ved det her. Og det her rum skal låses, og det dødning hovedet kom på. Og den, der åbnede den dør, de blev fængslet øjeblikkeligt. Så det gjorde jo, mine forældre gjorde det jo slet ikke vel, fordi der var dødsstraf for at åbne den dør. Men det var nogle grimme ting, der så kom frem måske. Og min far blev anklaget for at stå bag det. Og her for nylig faktisk, og det kommer jeg måske også ind på her, at jeg kom for et år siden i forbindelse med en journalist og historiker, som var meget interesseret i hele historien om den tid i det kvarter, hvor jeg havde boet. Han har skrevet en tyk bog på 400 sider, som han sendte mig. Og jeg fortalte også om, hvem der havde boet i de forskellige hus. Og han selv bor nu i sin bedsteforældres hus, som lå lige over for vores. Men han var jo i født dengang, han er 40 år. Men hvad betød det så med det der rum med dødning og hovedet? Fik det bare lov at stå? Ja, indtil de fandt ud af det, og derfor kom mine forældre også i koncentrationslejre, fordi det skulle undersøges. Men det, jeg vil sige med den historie om den unge mand, som nu har skrevet en helt tyk bog, og det var, at han har fundet af sig selv en hel masse papirer i de polske arkiver om min far. Og der står jo mange usandheder og anklager, ikke? Hvorfor han var blevet i Polen, ikke? Og, altså, de betragtede ham nærmest som spion. Men vi skal lidt videre, fordi jeg har læst noget af det, du har skrevet, og der skriver du som 8-årig, der oplever du først, at der kommer 2 Gestapo-folk, og deres ærende det er at kunne huset igennem. Havde det relation til det værelse? Ja. Vores forhold skulle undersøges, ja. Og derfor skulle de fængsles. Ikke? De blev anklaget for at være polsk venlige og spioner, og jeg ved ikke hvad. Men de blev hentet en søndag morgen. Fordi netop også det der, for så et par uger efter, så kom det nemlig en søndag morgen og hentede dine forældre. Hvordan oplevede I den situation? Jamen, de var jo pludselig væk, og vi kiggede ud af vinduet, og så var der sådan en flot bil med Gestapo-folk, og de kom ind der, og vi fik ikke noget at vide. Men så gik der en halv time, og så kom de og hentede min søster og mig, og så vores pige der, som var barnepige. Ja. Og hvad skete der så med jer? Ja, vi kørte alle tre kørte vi med de der Gestapo-folk langt ud på landet, og vi havde aldrig været der, men så blev vi sat af ude for en kæmpe bygning, og det er sådan kaserneagtigt med masser af tyske soldater omkring, og vores unge pige blev sat af, og min søster og jeg fortsatte sat sig alene der. Og vi græd jo begge to, og vidste ikke, hvad der skulle ske. Og så spurgte vi de der Gestapo-folk, hvor skal vi hen, hvad sker der?
haltet og snavset, ikke holdt mund, hold kæft. Og så vi fortsatte og blev sat af ved et børnehjem, viste sig at være. Ja, for det var jo sådan, at jeres barnepige faktisk blev sat af i den KZ-lejr, som dine forældre der sig. Ja, og så den store bygning var sådan en forhørsstation. Det var ikke selve koncentrations. Ja. Hvor længe var I så i det der, på det der børnehjem, og hvordan var det ophold? En måneds tid. Ja. Men så pludselig en dag sagde jeg, at jeres mor står udenfor for at hente jer. Og så var det en tysk bekendt af mine forældre. Så det var ikke min mor, men vi var jo helt syge af savn og hvad der skete. Og mine forældre vidste jo heller ikke, hvad der var sket. Fordi en dag på gangen, ud for deres celle, da de var i koncentrationslejr, så var deres celle ikke så langt fra vores unge pige, som Marisha hed hun. Og så råbte, eller sagde det lidt højt til Marisha, hvad er der sket med børnene? Og så fik han et spark og faldt, og hun var væk, så, ikke? Så han vidste ikke, hvad der var sket med os overhovedet. Og det varede jo nogle måneder. Hvor længe I var på det børnehjem? Vi var der vist kun et par uger, fordi så den dame, der hentede os, det var en tysk bekendt til mine forældre. Der var vi så resten af tiden. Men vi græd jo hele tiden, synes jeg, sad i et vindue og bare kiggede ud på, om de kommer. Det var en slem tid, synes jeg. Hvordan var opholdet? Fik I mad og sådan? Var det de havde ingen mad, men vi fik tre gange om dagen. Melsuppe. Det var bare mel med lidt vand. Der var ikke andet mad. Vi fik intet andet. Nej. Jo, en gang fik vi et halvt stykke rugbrød hver. Eller noget, der svarede til rugbrød. Og det smagte jo bedre end kage. Så det var videre. Hvordan var dagen så, hvor det lykkedes jer at blive genforenet med dine forældre? Hvordan var den dag? Ja, jeg græd virkelig sådan i stridstrømme og glæde. Ja, da vi først så vi min mor, så vi troede faktisk, vi fik at vide, at måske ville vi ikke se den mere, fordi det hele var så dystert og trist. Og der var i det børnehjem var der en 30-40 drenge på 5 år cirka. Der har nok været jødiske drenge, ikke? Men efter det der ophold, hvor I har været på børnehjem, og dine forældre har været i KZ-lejr, kom I da tilbage til jeres bolig der? Ja, ja. Ja, det gjorde vi. Hvordan var det så? Ja, der var stjålet en hel masse ting, fordi folk, der kom til, det var tyskere fra Letland, Litauen og de lande der, og de fik at vide, tyskere, at de bare kunne tage, hvad de ville have, ikke? Så de forsynede sig godt med, hvad de nu trængte til. Men enden på det var jo, at I kom tilbage, og I fik også ligesom sådan lidt samvær med de andre i gaden. Er det ikke rigtigt? Nej, overhovedet ikke. Det var jo tyskere. Det var tyskerne? Ja, de der tyskere fra de baltiske lande, så dem ville vi jo ikke omgås. Vi ville jo ikke have noget med tyskerne at gøre. Jamen, det var jo også en af de ting, der ligesom var konflikten, fordi din far jo var dansker, og din mor var polsk. Ja, og vi vidste, det var så farligt, ikke? At hun var polsk. Og vi måtte jo ikke tale polsk heller hjemme. Men du beskriver også en anden ting der i begyndelsen af 1945, der skriver du, at du som 9-årig, der indtrådte der en ny fase, og det var, da russerne de havde fremmars til Poznan. Hvordan oplevede I det? Ja, vi regnede også med, at vi ville flygte, fordi vi havde hørt frygtelige historier om russerne, der var så brutale, og de slog alt mennesker ihjel, ikke? Fordi de troede, det var tyskere, der var, ikke? Og de var jo helt
ville efter at få fat i dem og slå dem ihjel. Men I flygtede jo også. Hvordan gik den flugt? Ja, altså, det er en lidt længere historie, fordi vi blev sat fast på den måde, altså mine forældre og min søster, at de ville simpelthen likvidere os. De ville væk med os. Men nu har ham gav den øverstbefalende russiske øverstbefalende. Han sagde, jeg er meget træt nu, og jeg lægger mig lige til at sove, men når jeg vågner, så skal I skydes i hvert fald. Og så satte han en ung vagt på 18 år, Ivan, på døren og sagde, de må ikke, de fire os, ikke? Vi måtte ikke komme ud. Og så lagde han sig til at sove, og så sagde vi, eller min far sagde, vi må ud herfra, for det er helt sikkert, at vi bliver slået ihjel. Om han ikke kunne åbne døren for os, nej, så ville han jo selv blive skudt. Men så gav min far ham et guldur, som han havde fra sin far. Flot ur. De var helt vilde, roserne efter ure. Og så lod han os slippe ud, og der var jo sne, høj, snebunker lige udenfor. Men vi tog alle de lagner, vi kunne få fat i, ikke? Og dækkede os til. Og så havde vi hørt, at der var en skomager, som var i nærheden. Og der kunne vi så gemme os. Og jeg tror, det var bare 1 kilometer væk fra, hvor vi var. Så der spurgte vi, om vi kunne komme ind og være der. Og det sagde han ja til. Og så sagde, der var også nogle kvinder, nogen, som havde været husassistenter hos tyskerne og sådan noget. Men de sagde så, at vi kunne være der, og de sagde også, at I skal gemme jer, for der er husundersøgelser, og de slår alle ihjel, som gemmer sig. Og det var netop det, der lykkedes. Altså, de tog godt nok din far, men din mor var standhaft. Og det lykkes din far at undslippe og blive sendt til Sibirien. Er det korrekt? Jo, men det kommer senere. Men lige der, da vi skulle var i den kælder og blive sat side for, at nu skulle vi likvideres om nogle timer. Så, og da vi var der hos skomageren, så sagde alle, at vi skulle gemme os. Og min far sagde, nej, det vil jeg ikke. Jeg sidder her ved bordet og bliver siddende. Og det var godt, fordi de gennemsøgte det hele, og de skød simpelthen alt, hvad der rørte sig. Og der var jo ikke så mange der hos skomageren, men i hvert fald så undgik min far at blive skudt der. Og så kom vi til vores bolig, hvor vi havde boet, og der var vi i nogen tid, men der var også husundersøgelser, og de gik efter min far. Og der var hver nat altså undersøgelser, hvor han var, og så videre. Og til sidst fik de fat i ham, og han kom så i fangelejr, og han var sammen med 18 andre, og de kom alle til Sibirien. Men min mor fandt ham i ved at være standhaftig og blive ved at lede efter ham, hvor hun vidste, at russerne havde deres kvarter. Men. Og hun fandt ham. Og så sagde hun, jeg bliver siddende her, indtil jeg får min mand med mig. Ja. Så efterhånden sluttede krigen, og det blev tid, hvor din far så besluttede, at han ville vende hjem til Danmark. Og han rejste et halvt år før du og din mor. Hvordan kom han hjem til Danmark? Der var begyndt at køre tog, og det begyndte så småt, og så der var muligheder for at komme hjem. Ja. Og han kom også med et dansk
Røde Kors skib, tror jeg det var. Men han sad 2 døgn på et tog, på taget af et tog. Men det lykkedes ham at undslippe, men han havde jo ikke noget med sig, vi havde jo ingenting. Og så skulle min mor og søster og mig være der, indtil vi kunne komme afsted også til Danmark. Og der gik et halvt år, men hvordan var jeres tur hjem til Danmark så? Ja, vi kom med netop et Røde Kors-skib fra Gdańsk, og med tog var en kreaturvogn til Gdańsk. Ja, det begyndte sådan langsomt, der kom gang i hjulene, kan man sige, på en eller anden måde. Så det lykkedes. Hvordan var det, da I så besluttede dernede i Polen, at nu ville I hjem til Danmark? Ja, min far havde så fundet et arbejde først. Ikke noget særligt, men så fik han godt arbejde i Roskilde, og han blev senere direktør der. Ja, men vi havde ingenting. Vi havde ingen møbler, vi havde ingen lejlighed, så vi måtte bo, jeg tror det var 1,5 år separat. Min søster og min far boede hos hans søster, og jeg boede hos min farmor. Ja. Hvis du nu tænker tilbage, hvad har det så betydet for dig på dit liv, at I har været igennem alt det der? Har du haft trauma, og hvordan har det haft... Min søster har været meget syg efter alt det. Jeg undslap, og jeg var meget alene, fordi jeg kunne ikke dansk, og jeg havde ingen at lege med, og på den måde var det lidt kedeligt. Og talte I slet ikke om de der ting, nej, da I så kom herhjem? Nej, for hvad var der at tale om? Det hele var bare så trist. Og vi overlevede, det var vi jo glade for. Ja, I siger noget i retningen af, til slut her, da I kom til Danmark, I var flygtninge i eget land. Ja, det var vi, fordi de danske myndigheder hjalp os overhovedet ikke. Nul, fordi vi sagde, at vi havde mistet alt, vi havde ingenting. Så sagde de, at det skulle vi jo bevise, og hvordan kan man bevise, når man ikke har noget. Men der var ikke organiseret noget som helst. Så der var ingenting. Hvorfor tror du, der er gået så mange år, inden du har begyndt at ville skrive og fortælle om det? Men jeg har hele tiden følt, at det mere for mine forældres skyld, synes jeg. Altså, jeg skulle have det ud på en eller anden måde. Men det tog jo mange år, før jeg kunne snakke om det. Jeg græd. Jeg kunne ikke. Og min søster slet ikke. Så jeg tænkte, måske en gang, når jeg bliver voksen, så vil jeg fortælle min historie. Hvad tror du, hvordan tror du, dine forældre følte det der? Tror du, de havde trauma? Ja, og de snakkede ikke om det, og min far fik også en nervesammenbrud, kan man sige. Men min søster var syg 3 år, hvor hun var lam, og lægerne kunne ikke forstå, hvad det var, og hun kunne ingenting. Men det viste sig, at det var sådan en krigstrauma. Og så fik hun 17 elektroschok, og det hjalp. Men det er jo farligt at give. Men hun blev menneske igen, må man sige. Men hun var 19 år, ikke? Så det var svært tid. Men jeg slap 7-13. Ja, for vi har jo tidligere hørt din historie. Du havde jo alligevel kræfter og magt til at komme videre. Ja, det er det, ikke? Ja, og det næste, det er jo, at du planlægger at udgive det her på skrift, så det ser vi hen til. Og jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville fortælle historien. Ja. Og jeg håber, at jeg er nyt af Gitas historie, og vi siger tak for nu og på gensyn.